Hej og velkommen til Magic in Your Face. Jeg er Jonas, der lige har spist Snickers. Og selvfølgelig er det. Til det her, jeg skal vise jer et elastiktrik, et rubberband trik. Så det, I skal bruge 2 skruetrækker. Ja, I skal bruge 2 elastikker. Så vi går i gang. Det er sjovt. Først så tager vi skruetrækkerne. Dem skal I nemlig bruge til... Sorry, det var lige en advarsel, der op. Dem her. De 2 skruetrækker, dem tager I, og så smider jeg helvede til. Det var nemlig rigtig sjovt. Så tager I den første elastik og placerer på hånden sådan her. Ja, nu viser jeg det lige. Og så den anden indenom. Kan I se, den kan ikke komme ud. Den kan ikke komme ud på nogen måde. Ikke på nogen måde. Heller ikke sådan der. Det er rigtig irriterende. Men den enkelt lille ting ved det er, altså det kan stadig ikke komme ud. Ja. At hvis man holder den lige, sørg for at firkanten den lige, og så begynder at knuppe med den anden elastik sådan lige så stille. Og så hurtigere og hurtigere. For det, det er jo Oliver, der kommer der. Nå. Hurtigere og hurtigere begynder at knuppe på det. Så kan man få den af. Ja. Og så kan I lige er I klar til at lære, hvordan det bliver gjort? Så kan I lige prøve at gøre det. Så kan I lige prøve at gøre det. Så venter vi lige. Godt, nu har jeg ikke engang til at gøre det. Så viser vi jer det. I tager de 2 elastikker. Okay. De 2 elastikker. Placerer den første. Ja. Placerer den første elastik her. Som vist. Og den anden elastik placerer I på langfingeren der. Undskyld, sorry. Min fejl. Placerer I, så den ikke kan komme ud. Viser publikum, at den ikke kan komme ud nogen steder. Men når I har den her, klemmer I den lidt sammen og tager ved tommelfingeren her. Der tager I... I tager nede ved tommelfingeren den første streng ind under, og så giver slip med langfingeren. Og så sørg for at holde den tæt inde på hele tiden. Og så tager den ud her på spidsen af fingrene. Og her, og lader som om, at den stadigvæk sidder og ned og op, men ikke ud, fordi så finder de ud af det. Og så begynder at vise, at man skal knuppe lige så stille, hurtigere og hurtigere. Når I så har gjort det, så kan I begynde lige så stille i huden fra hinanden. Og hvis det ikke var nok, så skriv, eller så se videoen i slow motion, hvis I nu kan det på en eller anden måde. Vi ses næste gang.